Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Vi skal have rundet den første runde kampe her i Champions League. Bayer Leverkusen har besøg af sidste års finalister fra Atletico Madrid. Mikkel, hvad siger vi til sådan en kamp? Leverkusen, der ikke har den allerbedste sæson i Bundesligaen, Atletico, som også lige er faldet ud af titelræset i Spanien. Hvordan ser du, de holder over for hinanden? Ja, i hvert fald to hold, som spiller på vidt forskellige måder. Altså, Leverkusen, de startede sæsonen som fuldstændig med 200 km i timen og spillede det her vanvittige fodbold, som vi også så, da de spillede med FC København. De har modereret den lille smule, men vi så dog mod Wolfsburg for nylig, at det er et åbent hold. De kan godt lide at angribe med mange mand, men de kan så sandelig heller ikke forsvare særlig godt. De efterlader kæmpe, kæmpe rum, så hvis deres pres ikke sidder godt længere frem på banen, så får de store problemer. Og hvis der er nogen, der er gode til at stå lidt kynisk tilbage og satse lidt på kontraangreb og have nogle lidt hurtige spiller frem af banen, så er det altså Atletico Madrid. Og per fordelingen på chancerne eller på oddset, hvem er favoritter? Det er Atletico. Det er sådan en kamp, hvor oddsene er rimelig jævne. Du får 2,95 på et 1-tal, du får 3,30 på et uafgjort, og så får du 2,5 på en sejr til Atletico. Det kan jeg godt forstå. Fordi, hvorfor? Fordi, som Mikkel siger, det er to hold, der spiller på to vidt forskellige måder. Og hvis man kigger på Leverkusens europæiske kampagne, så har de haft det meget, meget svært mod et hold, nemlig Monaco. Monaco, der også stod langt tilbage og ikke rigtig skabte noget fremad, og hvor Leverkusen bare rendte frem og ikke kunne finde ud af at score. Og det vil sige, hvis vi siger, at Monaco er lidt scoret ud af den samme list som Atletico. Atletico er bare et væsentligt bedre hold end Monaco, og hvis Leverkusen ikke kan komme forbi Monaco, så kan de under ingen omstændigheder komme forbi Atletico. Er det også en analyse? Ja, du ikke... det er klogt sagt. Ja, klogt sagt. Men jeg er enig, jeg synes også, at spanierne er bedre. Og jeg synes også, vi har set en tendens hos Leverkusen, når de spiller mod de rigtig gode hold, så bliver de simpelthen for naive i deres tilgang. Eller de bliver bare nogle gange, de har den her store katastrofe i sig. Vi så i sidste sæson i Champions League, taber på hjemmebane 5-0 til Manchester United. Og det var ikke Ferguson United, det var Moyes United på hjemmebane. De tabte også 4-0, da de gik videre fra puljen til Paris hjemme, og var fuldstændig ude af det her, og så røg de ud med et brag, altså 4-0 på hjemmebane til Paris. Så de har det her med, at de godt kan gå fuldstændig ned mod hold, der er kloge, eller folk, der er hurtige op foran, eller hold, der har hurtige folk op foran. Og jeg tror, de får problemer i den her også. Altså kloge hold, eller hver eneste gang, for det er et meget godt eksempel, du nævner, hver eneste gang, de møder nogen, som lige er på den øverste hylde i Europa, så finder Leverkusen ud af, hvor deres niveau er, og det er ikke dertil. Ja, som du siger, to nederlag til Monaco i gruppespillet, og så kom de videre. Eller ikke den stærkeste gruppe, måske Benfica og Zenit var de to hold, som de så holdt under sig, og dermed altså videre, hvor Atletico Madrid jo havde noget mere styr på deres gruppe i gruppespil her i efteråret. Og så Atletico, altså det her med, at de måske også de er ude af Copa del Rey, de er måske sat lidt tilbage i mesterskabskampen hjemme i Spanien, så de kan vel også satse 100% på den her turnering? Ja, det tror jeg, og hvis du kender Simeone, så spiller han med nogle af de samme spillere, det gør han for det meste, det gjorde han også i sidste sæson, så han vil satse 100% på at få den titel, han ikke fik sidste sæson. Men du har ret, de har svinget måske en lille smule, det er måske det her med, at de har mistet Costa, som var lidt den afgørende brik for dem. De har fået både Torres og Mandzukic og Griezmann derop, men det er som om Costa, han var bare den, som forenede alle dem her, det var to spillere i en, og så havde de ligesom frigivet noget andre steder på banen, og det er måske lige den x-faktor, de mangler i forhold til at være lige så gode som sidste sæson, for de hænger lidt efter nogle af de andre hold. Vi så det også mod Barcelona, hvor de tabte tre gange klart. Vandt over har krammet på Real Madrid, men taber så også lidt til Celta. Og det er sådan lidt mere svingende, synes jeg. Niveauet har han ikke rigtig ramt på samme måde, Simeone, i denne sæson. Og altså favoritter her i vores bog, når de skal en tur til Tyskland og spille første kamp i Champions League mod Bayer Leverkusen. Vores favorit, altså hos Atletico Madrid, som du siger, Per. Stadigvæk også 2,5 her i talende stund på, at spanierne, de snupper sejren i Leverkusen.